Og Stormvæk, der er der masser af den tid i fisk. Men jeg tror, vi slukker for kameraet igen, men til at slå over og finder foderposen frem, for så skal vi lige have snakket om hajer her til sidst. Ja, det kan godt være måske nogen, der tænker, i Danmark der er måske ikke så mange hajarter. Alene herinde, kan man sige, der har vi jo sådan 6 forskellige hajarter. Men i Danmark, sådan der generelt set, der findes jo sådan godt 10 hajarter. Men de kan jo svinge meget lige fra 40-70 cm, og så helt op til brugten, som er meget selv nu af. Han lever mest af blanker, han er tilgængelig af de der 10 meter. Det er den, der hænger op i loftet der med åbent gab herovre bagved. Dens tænder lige sådan ret reduceret, og det gør det i sig selv ganske uskadeligt. Men dem vi har jo en for, de har trods alt bedre tænder, hvis de ellers vil spise noget. Ja, men jeg er nødt til at tilstå, at jeg har haft et lille teori hernede på min fodersæk, den er simpelthen blevet stjålet. Okay. Så der er nok nogen, der har været på rov her. Jeg har heldigvis en enkelt sild her i hånden, men jeg ved ikke, om der ligger. Nå okay, der er måske ingenting deri. Nå jo, den er ser ud til, at den er stadigvæk er fuld. Sådan. Så har vi den lige. Men nu skal jeg lige have fundet nogle sild frem af posen her. Og de hejerne her, de skal jo lokkes til. Det er sådan en hejer, de udstyrer med svagt ret god lugtesans. Så nu må vi prøve at se, om vi kan være heldige. De har ikke været så sulten de sidste par dage, men det er igen det her med dyrene herinde. De kan jo faktisk selv gå lidt på jagt. Så, men lad os tage kameraet. Så vil jeg lige prøve her at lave sådan et luftspor i vandet ved at trække den i 7 stykker. Så skulle der gerne begynde at ske lidt. Og af de 6 arter, vi har herinde, der er det faktisk kun 2 af arterne, der er det, vi kalder rigtige fiskespisere. Råhegn